Hvor var det dejligt, at I kunne komme og besøge os her i Villevarve i H.C. Andersens hus. Og herinde, der kan man lege, og man kan lave historier med de ting, der er omkring os. Akkurat ligesom H.C. Andersens gjorde. Hej, er det dronningerne, der laver dukketeater? Hvad handler dukketeateret om? Der var engang i et land for længe, længe siden, langt, langt borte, to, faktisk tre, gode og retfærdige dronninger. Ja, vi kommer nu. Og så sparkede hun kildedragen lige i rumpetten. De er altså virkelig gode til at besøge Villevarve i H.C. Andersens hus. I har været rigtig gode til at lave teater, og så har I været gode til at lege. Og det er det allervigtigste, når man kommer ind til os. Så tusind tak, fordi at I kom ind og besøgte os.